Goddag og velkommen til Kunst på øen. Her inviterer vi kunstnere, der lever på øen, men måske inviterer vi også kunstnere, som udstiller på øen. Og i dag har jeg været så heldig at få lokket Trine Saaby ind i studiet. Velkommen til, Trine. Tak. Du kommer jo helt fra Nexø. Studiet ligger her i Gudhjem, så du har været på en længere tur herfra med alle dine billeder. Ja. Men det er hyggeligt, du kunne komme. Det var jo sådan, at jeg opdagede dine collager, da du udstillede nede i det galleri i Svaneke, der hedder R2. Et forholdsvis nyt galleri. Jeg tror, Stirex står bag det der. Og der havde jo lavet en meget speciel udstilling. Mm. Kan du fortælle om, hvorfor den egentlig var lidt mere speciel end alle de andre udstillinger her på øen? Den var jo speciel, fordi at både og. Altså, men den var speciel, fordi at det var bosiddende mig. Ja. Og så havde inviteret min far, eller vi havde inviteret min far, som bor på Sjælland over, til at udstille sammen med mig. Ja, netop. Så det var en far- og datter-konstellation. Det er måske lidt specielt. Ja, og det, der er sådan lidt interessant, kan man sige, det er, at din far er jo meget berømt, og du er jo kun berømt på Bornholm eller i Nexø og Svaneke. Ja. Mm. Din far, hvad er det, din far laver? Han har igennem snart, jeg tror, det er over 40 år i hvert fald, været bladtegner på Politikken. Ja. Dagbladet Politikken, ja. Og er pensioneret nu, men stadigvæk aktiv. Jeg synes, nu holder jeg selv Politikken, jeg ser tit hans tegninger, jeg tænker sig den der lille sjov på bagsiden der. På bagsiden af Politikken, hvor han har sine små finurlige tegninger. Ja. Og jeg synes også, da jeg så udstillingen, at hans tegninger var meget finurlige. Han er også sådan en finurlig mand, med krøllet hjerne, kan man sige. Ikke? Det er han. Og det, der var meget interessant, synes jeg, det var de her finurlige tegninger op til dine collager, kan man sige. Ikke? Du har lavet sådan nogle collager til udstillingen. Ja. Jeg ved ikke, du har lavet sådan cirka 20 stykker, ikke? Jo. Og man kan sige, at en af dem her er jo, den er måske lidt anderledes end alle de andre. Men det er noget landskab, hvor der også er andre ting på. Men det her landskab, det kunne man godt forledes til, at det var noget, du var inspireret til på en eller anden måde? Eller hvordan finder du dine motiver? Ja, det er jo det. Altså til den her udstilling kan vi jo så snakke om, fordi jeg har det med at ændre fra udstilling til udstilling. Ja. For det første så bestod jeg mig for, at jeg ikke lave tegninger, fordi så ville det simpelthen blive for hårdt, og jeg ville blive målt med min meget dygtige, rutinerede far. Og ja, så rutineret er jeg altså slet ikke. Nej. Så jeg tænkte, jeg skulle vælge et andet udtryk. Det blev så collager, det har jeg prøvet før. Som jeg synes er meget spændende. Nu lige det der, det kan godt have en vis del med Bornholm at gøre. Altså, selvfølgelig er jeg inspireret af det sted, hvor jeg bor, og naturen i sig selv. Ja. Men jeg prøvede virkelig sådan at finde et meget grafisk, stramt udtryk, som på en eller anden måde skulle spille op til min fars meget finurlige, krøllede, detaljerede tegninger. Ikke? Man kan også se her, det kan man måske ikke på skærmen, men det er altså noget, der er klippet ud. Ja. Det er ikke noget, du har malet, det er noget, der er klippet ud. Alt sammen er klippet ud. Det vil sige, det er noget, hvor finder du de der, når du ikke selv maler fladerne, kan man sige? Så når du laver en collage, så kan du ikke bare selv fremstille det, du vil have, så det skal du jo ligesom finde. Ja. Og derfor laver jeg går i genbrugsforretninger, der findes utallige gode genbrugsforretninger på Bornholm, især i Nexø, og køber gamle, gamle bøger. Nå, bøger, også nogle plader kommer der noget fra. Men og det kan virke næsten blasfemisk at klippe de der bøger, fordi nogle af dem er jo læderindbundet, og med, jeg ved ikke, hvad man murerede. Det er jo vandalisme. Ja, det er vandalisme. Men sådan er du jo. Men så må jeg sådan overkomme det, og når jeg først kommer i gang, så er det fint. Så er hele huset fyldt med farver og motiver, måske fra et land osv., hvor jeg sådan ligesom sapper billederne frem, kan man sige, hvad jeg bliver inspireret af. Så kan det være en farve, og det kan være et motiv. Og i starten ved jeg måske ikke lige, hvad det er, jeg går efter, fordi det er så forskellige arter det hele. Nej. Men den her udstilling blev meget sådan en udstilling om forholdet mellem mennesker og dyr og natur egentlig. Ja. Og afrikanere, vores forfædre, kan man sige. Og det er jo sådan meget apropos en afrikaner. Nu har der været så meget snak om, må man sige nære, eller må man overhovedet gengive, eller sort. Må man overhovedet gengive sådan en fra Afrika overhovedet, som har mindelser om noget fra kolonitiden. Ja. Det har jo været en stor diskussion om. Altså lige præcis, det der, det er jo så ikke en koloniperson, kan man sige. Det er fra Mali, og hun fremtræder jo som hun er, og som de har været. Og det har ikke været med indflydelse af hvide mennesker. Nej. Det er jo højst sandsynligt et hvidt menneske, der har taget billedet.
Men jeg synes, det i sig selv er så smukt og udtrykker noget, det er det også, som er helt fantastisk. Og så har jeg så kombineret det lidt med nogle farver og sådan, ikke? Nå, men jeg synes også, det ser det er også afrikansk. Godt ud, men det er netop farverne i de afrikanske tøj. Nu har hun ikke så meget tøj på. Det har hun nemlig ikke. Men det har de måske andre steder. Ja, det har de måske. Ja, men det er jo så en rigtig collage, det her, kan man sige. Ja. Så bygningen i baggrunden, det er altså det... Den er med på billedet. Nå, det er med på billedet, simpelthen. Men det er fra en gammel bog, og der havde de det med at lave dem med de der farvetoner, enten i beige eller sådan en blå. Og så ligesom, at de faktisk selv havde lavet collager i billedet, kan man sige. Ikke? Men det er fra hele det her, det er fra en side i en bog. Men baggrunden, var det noget, du... At den der baggrund... Den var også i bogen. Det var også sådan, at de har fritlagt billedet. Ja, det har de. Og så lavet en baggrund. Det gjorde det nogle danske historiebøger. Så er det jo nærmest kunst, de også har lavet allerede dengang, kan man sige. Det er det faktisk. Men hvordan ligger det med... Jeg tænker, kan man sådan bare stjæle andre folks billeder og fotografier? Der er meget med copyright, ikke? Altså, man må ikke bare tage et billede og så vise det, og gøre det til sit eget. Men åbenbart er det sådan, hvordan gælder regler, ved du det? Der er jo nogle regler om, at 50 år skal der gå, før at det er frigivet. Men er der ikke noget med, at bare man klipper to billeder sammen, så er det et nyt billede, og så er der ingen, der kan komme og sige, det er mit billede? Jeg må jo krybe til, hvad hedder det? Korset og sige, at det har jeg faktisk ikke undersøgt. Jeg tror, du er copyright-fri, når du bare tager mindst to ting sammen og sætter sammen, så... Til sit eget udtryk. Ja, så bliver det et nyt billede, kan man sige. Men jeg vil sige, altså lige specielt collage-genren der er kæmpestor. Altså nu er jeg jo på Instagram, hvor mange kunstnere har sine sider, ikke, og viser sine ting. Ja. Det er et kæmpe fællesskab. Der er simpelthen så mange, der laver collager, og jeg tror, hvis der var copyright-problemer der, hold da fedt, så var der noget at tage fat i hvert fald, fordi det er hele verden rundt, der er sådan en samfund. Så er der ikke en arbejdsadvokat nogen steder. Nej, det er det. Nej, men det er jo ret interessant. Jeg ved ikke, om vi har flere collager her med i baggrunden. Vi har der en mere her. Ja. Var den også med på udstillingen? Det var den. Den var også med på udstillingen. Og der er jo ligesom noget med et lille dyr her. Ja. Jeg tror, det er en baghund. Det er en lille bulldog, der sidder med en cirkuskrave, eller hvad hedder sådan, krave og en lille hat på. Det er en cirkushund. Men er det, altså det der billede, nu ved jeg ikke, om du hader hunde, eller du elsker hunde. Har du hunde selv? Jeg har selv en hund. Jeg holder meget af hunde. Er det sådan en bulldog, du har? Nej, det er en lille kryds. En blanding af en kravhund. Og sådan en, der altid gør. Nej, det gør den ikke. Nå. Men jeg holder meget af hunde, det gør du. Men man kan sige, at du udstiller dig den her stakkels lille bulldog, den er blevet til en klovnehund. Selve motivet var faktisk sådan. Det eneste, jeg har gjort, det er, at jeg har sat den lille hat på. En trekant, Og så har jeg ligesom fremstillet en baggrund og klippet og klistret noget, så det udtrykker en cirkusstemning i farverne og striberne og sådan noget. Det, ikke? Det er jo rent cirkusstemning. Så jeg har sat den ind i en anden baggrund, som jeg selv har fremstillet. Ja. Men den er jo sød. Ja, den er meget sød. Hvis man nu kan lide hunde, ikke? Jo. Altså ikke fordi jeg hader hunde, men jeg kan bedre lide katte, vil jeg sige, hvis de ellers holder sig udenfor. Men jeg har noget med hunde. Jeg har også en lille skulptur. Ja, det er jo den. Men den der stammer ikke fra den her udstilling. Nej. Den er jo meget interessant, denne her, fordi det er en lille sølvhund, kan man sige. Det er faktisk også en bulldog, som er på collagen, ja. Som du så har snoret ind. Det lyder som om, du ikke kan lide hunde, fordi nu den stakkels lille bulldog er lavet af sølv, og så bliver den suret ind i noget ståltråd. Ja. Hvad er meningen med det? Du kan ikke lide løse hunde, eller hvad? Altså, det var til en udstilling oppe i det lille galleri oppe i Allinge, der hedder Gallerihus. En separat udstilling, jeg havde der, hvor jeg så fik lyst til at arbejde med skulptur. Men jeg sidder hjemme i min stue i Nexø, og havde egentlig lyst til at lave noget kæmpestort, og måske også noget med lær og alt muligt. Men det passede bare ikke ind i min lille pæne stue. Så tænkte jeg, hvordan kan jeg lave et udtryk, som er nemt at arbejde med, og som ikke sviner så meget, og som jeg kan lægge fremme. Og så kom jeg på den idé med det sølvpapir. Ja, det er også galt. Og så var det egentlig forskellige dyr, men det blev til sidst en masse hunderacer, hvilket folk var jo helt vilde, fordi de fleste havde jo en af de der hunderacer. Så, ja, det er da en god idé. Jeg fik bestillingsopgaver, og jeg kom så ikke videre med det. Altså, det er jo lige før, der er lige så mange hunde, som der er slagtesvin her på Bornholm. Så der er nok at tage af. Men er der noget indeni? Altså er det sølvpapir indeni, eller har du... Det er 100% sølvpapir. Det er 100% sølvpapir. Jeg syr det også sammen de steder, hvor det skal kunne holde sådan der ved ørerne og sådan noget. Ikke? Ja, det for det er et meget porøst materiale. Ja, men det er sjovt. Men nu har du så... Du sagde, at du havde lavet en udstilling i Allinge. Mm-hmm. Hvad var det for et galleri, der? Jamen, det er et lille galleri, der hedder Gallerihus. Nå. Som
vi var en del forskellige, det eksisterer stadigvæk, forskellige kunstnere, som, som gjorde det sammen. Ikke? Mm-hmm. Og så lavede vi gruppeudstillinger og separatudstillinger. Og der havde jeg to, så vidt jeg husker, separatudstillinger. Eller var det en og nogle flere gruppeudstillinger. Dejligt sted at være, men lidt langt væk, sådan, når man skulle køre fra, helt fra Nexø. Det er jo enorme afstande her. Ja. Men der er ikke så mange trafikpropper til gengæld, kan man sige. Nej, men om sommeren er der det typisk der åbent. Det kan man sige. Der holder man sig indendør. Ja, der holder man sig indendør. Eller tager afsted en time før. Ja, det er jo det. Ja. Men har der udstillet andre steder? Altså, der er jo masser af gallerier her på øen. Ja, altså de fleste gallerier er jo egentlig foreninger. Fordi det er svært at få et galleri til at køre. Det er det faktisk. Det kan man sige. Ja. Eller frivilligt arbejde. Selvfølgelig findes der gallerier med kunstnere, som har sit eget, for eksempel. Ikke? Men de steder, jeg har været, det er baseret på frivillig arbejdskraft. Jeg har udstillet i det blå hus, som ligger nede i Svanike. Nå, det blå hus, det er jo der, hvor de sælger tøj nu, Nansensgård. Det er blevet til en tøjforretning, det hedder Roer. Det der vidunderlige pensionat, der også ligger der. Nemlig, der var galleri i en 3 år, og der var jeg faktisk selv med til at køre det galleri. Og udstillede også, havde en gruppeudstilling der. Og så på Svanikegården, hvor jeg også, da jeg kom herover, startede ud med, og som man tit gør, når man lige flytter til øen, det var 12 år siden, så vil man gerne være aktiv i det lokale liv. Ja, det og der startede jeg så i Svanikegårdens Kunst- og Kulturforening, hvor jeg var et par år som næstformand sammen med Karen Nørgaard. Og så begyndte jeg så også at udstille lidt mine egne ting og sådan noget på censurerede udstillinger. Det vil sige, du har været med på nogle af de censurerede udstillinger i Svanike? En. Og så ellers på en gruppeudstilling. Men ikke dengang var på Kappeslottet, det var vist før din tid, Det eksisterede, da jeg kom herover, men der søgte jeg ikke ind. Nej. Men nu siger du, at du kommer overfra, det vil sige, at du er ikke bornholmer. Nej. Du sælger ikke så bornholmsk ud, Jeg er født på Frederiksberg Hospital, og så er jeg opvokset i Søborg, som ligger 6 km uden for København. Ja. Og så flyttede jeg hertil i 2002. Det der er det mærkelige ved det der med kunst, det er jo, alle børn tegner, ikke? Altså lige så snart man kan holde på et stykke farvekridt, så skal man lave nogle kruseduller, gerne et hus med en sol oppe i hjørnet, ikke? Og så bliver man ved med at tegne, og så bliver man 7, 8, 9, 10 år, så holder man op med at tegne. Og så bliver man teenager. Ja, hvad med dig? Altså, du tegnede selvfølgelig som barn, som alle andre børn, men det stoppede vel? Jo, altså også. Nu havde jeg jo en far, der tegnede rigtig meget og var rigtig dygtig, og det var jo ligesom for mig så helt normalt, at man tegner, ikke? Og det gjorde jeg jo så, og jeg havde selvfølgelig mange ambitioner om at blive lige så dygtig som far. Ja, men, selvfølgelig. Og jeg tegnede rigtig meget. Jeg blev faktisk ved længe. Indtil stoppede du på et tidspunkt med at tegne? Eller? Typisk der, hvor man bliver teenager, ikke? Sådan 12, som du siger, 12-13 år, så var det ligesom... Så var det nogle andre ting, nogle andre hormoner, der kørte rundt. Ja, okay. Og egentlig er det noget, jeg altid har haft utrolig meget lyst til, som en udtryksform i det hele taget, sådan helt... faldet helt naturligt for mig, men jeg kom helt væk fra det, og så kom jeg ind i teaterverdenen og var der i mange år, blandt andet på... Hvad lavede du? Altså holdt op med at tegne, du blev teenager, så flyttede du formentlig hjemmefra, eller også blev smidt ud, hvad ved jeg. Tidligt, så ud med dig til højre, eller rejste. Og hvad er du? Jeg ved, du har været inde for Dr. Dante, er det rigtigt? Dr. Dantes desperate renovationsshow, som det startede med at hedde op i Allerød. Ja, og det var inden det flyttede til Frederiksberg. Ja, der var jeg i 2,5 år, og så havde jeg lige et sidespring, hvor jeg var redaktør på et blad, der hedder Levende Billeder. Det var noget med film. Ja, så der har jeg også arbejdet lidt inden for filmbranchen, og så kom jeg så tilbage til Dr. Dante, da de flyttede ind i Avenue Teateret på Frederiksberg Allé, hvor jeg så var i 3 eller 4 år, og så fik jeg små børn tæt på hinanden. Uha, det var godt, det ikke var store, da du fik dem, hva'? Så der boede jeg nede fra Marksgade i København på det tidspunkt, så flyttede jeg herover med min familie i 2002. Ja. Men hvad lavede du på, altså på det her teater? Var du stufør, eller jeg var du skuespiller? Jeg var pressechef. Eller? Pressechef, det lyder da meget voldsomt. Jamen det var også det var en... Det med strygejern og sådan noget. Ej, det var en ret omfangsrig stilling, kan man sige. Jeg tror i virkeligheden, at der kunne godt have været ansat 3, når det kommer til stykket. Jamen, hvad laver man en pressemeddelelse, og så pressemeddelelse på nogle... Hvad laver man? Jamen, man laver... Altså teater, det er jo en speciel branche, fordi du skal være 1,5 år før... færdig faktisk med dit pressemateriale. Dengang var noget, der hed Arte, som udgav sådan nogle kataloger, og så skulle vi jo lave pressemateriale lang tid inden, og gerne på nogle stykker, som slet ikke var skrevet endnu, fordi det var ny dramatik. Så det var noget med at finde en eller anden overordnet tematik, og sådan noget spidsvinkler aktuelt i samfundet og sådan noget. Det var rimelig... Og så skulle jeg stå for sponsorer, altså sponsorater til teateret, og
plakater og alt det grafiske, ja. Skolemateriale. Ja. Der var selvfølgelig nogen til at hjælpe med det. Ja, der var mange ting. Ja, ja, men det kan spændende, man sige. Spændende, spændende. Men det har så også noget med kunst at gøre, kan man sige. Selvom du så ikke er måske det deciderede udøvende kunstner, så, nej, så var er det jo også en kunst at skrive en pressemeddelelse, kan man sige. Ikke? Det er det. Det er det vel også. Helt altså. Sikkert. Ja, ja. Altså jo, jeg var i hvert fald tiltrukket af det der kunstnerliv, og nu ja. Tegninger og et skuespil selvfølgelig ja. Noget forskelligt, men han har jo hele tiden haft lyst til at være i nærheden af det, kan man sige. Ja, ikke? Det er klart. Og følte måske, altså begrænset følte jeg, at jeg også kom til at udtrykke noget selv. Og senere, sådan, da jeg så fik typisk, når kvinder får børn, så finder man ud af, at nu skal jeg altså det, som jeg altid gerne har villet. Ikke? Ja. Men så kan det være lidt svært, når man har de små børn. Det men det, du går så meget hjemme jo med dem, ikke? Ja. Men der gik jeg så i gang med at tegne og gå ja. På skole og male og sådan noget. Ja. Og havde egentlig en ambition om, når jeg kom herover, at så skulle det ligesom køre, selvfølgelig ved siden af noget andet arbejde, for jeg var jo realist også, ikke? Man ja, ja. Kunne bare typisk leve af det. Det er klart. Der er jo ikke så mange, der lever af det. Ej. Altså, det er ikke på Bornholm. Jeg ved ikke, om der er to eller tre, der kan leve af at være kunstner på Bornholm. Der er nogle stykker, ikke? Men i Danmark er der vel ikke meget mere end 50, måske, der kan leve. Nej, jeg ved ikke. Det kommer også an på, så igen, hvad er kunst og hvad er ikke? Og alt er jo kunst, det ved du godt. Alt er kunst. Alt er kunst. Alt er en kunst, ja. Alt er en kunst, og alt er kunst, kan man ja, sige. Ja, jo. Så, men i hvert fald, men det der med tegning, vil det sige, du startede, de første udstillinger var med tegninger. Jeg ved ikke, om der er nogen. Altså, nej, faktisk mest tegning og maleri. Det var egentlig det der med at male, Jørgen. Nå, det der med at male, ja. Ja. Startede du med det? Altså. Efter den lange pause, og da jeg så fik børn, så gik det op for mig, at jeg faktisk godt kunne male. Og det er jo, ja. Selvfølgelig er det beslægtet med at tegne, men alligevel er det en helt anden måde ja, at udtrykke klar. Sig på og arbejde med ja. I processen, ikke? Ja. Og det havde min far aldrig beskæftiget sig med, så derfor så følte jeg lidt som, nu kan jeg noget selv. Af farmands skygge, kan man sige. Så jeg gik i gang med at male og havde det rigtig godt med det. Det var egentlig det også, det vil jeg stadigvæk rigtig gerne. Jeg skal ja, bare ja. Finde et sted, hvor jeg kan svine og virkelig give den gas. Ja, ja, ikke? Men kan du ikke sådan ud af, at dine børn er lige flyttet hjem fra jo, efterhånden? Det kommer kan nu. Kan du så ikke begynde at svine? Jo, jeg er ved at indrette værkstedet ja. Nu i et af børneværelserne. Og børnene har selvfølgelig ikke svinet, da de boede hjemme. Ja. Det har de jo ikke. Så nu kan du gøre det. Ja, så nu ja. Har de ikke deres børneværelse mere, nu nej, står mor og maler. Stakkels børn. Ja. Så, men det var i hvert fald. Men det her, det er jo også, nu jeg ved ikke om det, det er vel også en tegning, det her? Eller det hvad? Er en tegning, altså egentlig startede det med at være en monotypi, hvor helt den mest simple måde at trykke på, hvor du tegner på en glasplade. Det er noget tryk, du har lavet? Ja, hvor jeg malede nogle sorte blomsteragtige ting ja. Op på en glasplade, et stykke papir og så en valse, der trykker det ned. Nå. Det er så simpelt. Så du laver et tryk. Og så bagefter har jeg så siddet og tegnet op med tus og malet med hvidt og sådan. Så det er egentlig et kombineret teknik, kan man sige. Men kan man kun lave et tryk af det? Altså, du kan godt prøve med noget af resten af farven og lave noget på næste papir, men så bliver det sådan ret. Så bliver det noget andet. Det er ikke det samme billede. Der er ikke så meget farve selvfølgelig at give nej, af, vel? Men nej. Du kan helt sikkert, der opstår også noget der, du kan bruge. Ikke? Men det her, det er jo sådan noget. Nu havde vi det første collage, det var sådan naturlandskab. Ja. Nu er du ligesom gået tættere på. Du er altså kommet ned i substansen af sådan en græsplæne, hvor der vokser. Ja, altså det er jo det. Er det noget, der vokser på Bornholm? Er det der, eller er det bare det er det. Inde i dit hoved? Den der, den findes nok i virkeligheden. Det er sådan en tør frøskal. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad den hedder. Jeg har en dårlig hukommelse. Ja, men i hvert fald så har jeg selvfølgelig været inspireret. Det er jeg meget af natur, planter og sådan noget. Ikke? Men de er jo meget fantasipræget, ja, dem det kan der. Sige. Ikke? Jeg kaldte det ukrudt. Ukrudt, ja, ja. Det er det der kønne, altså, er de jo ikke. Altså, jeg har ikke så meget forstand på sådan noget blomster, så jeg synes også, ukrudt er flot. Det er det nemlig. Altså, ikke? Og det prøver jeg måske også at sige noget med, egentlig, da jeg lavede det, at ukrudt er også kønt. Det er også kønt, ja, men ja. Jeg ved ikke, hvorfor min kone, folk på bunden. At min kone altid fjerner det i haven. Det synes jeg også er synd, når så ryger du en masse mælkebøtter, så vejer ja. Jeg sådan her. Ja, jeg har det lidt på samme ja. Men se, nu ved jeg, for lige at tage det her også, fordi det er jo også noget, der er både en natur her foran, og så er der sådan noget menneskeskab deroppe, ja. Ikke? Men det er sådan, det er jo nærmest også en slags tegning, eller er det, det er også en collage? Det er også en collage. Ja. Jeg har tegnet tøjsnoren, ikke? Jeg kan sige, der er tegnet en lille smule. Det er ja. Sådan en det er den eneste, jeg har tilbage. Altså, de fleste, det var en række, jeg lavede faktisk 24 af dem ja. Til to forskellige udstillinger og kaldte dem Bornholms Storvask. Det er vasketøj, det er og de fleste andre var ude i Bornholmske klipper. Nå. I store men og små. Også med vasketøj. Ja, som gennemgående tema, ikke? Er det så inspireret af dengang, du vaskede meget tøj, da dine børn var små? Eller hvad? Eller er det bare fordi... Det var egentlig, fordi jeg havde en drøm, som var sådan en
ja, hvor jeg hele tiden skulle vaske tøj, og når jeg vågnede om morgenen, var det beskidt igen. Du ved, hvor jeg ligesom tænkte, måske gør jeg noget i mit liv, som godt kunne trænge til at blive lidt anderledes. Ja. Og så fik jeg faktisk ideen til det her, og sådan op storvask, du ved, man siger, man skal ikke holde storvask offentligt, vel? Altså, nej. Hold dine ting lidt inden for sig selv. Det kan være, i et lille samfund kan der være meget snak, og det kan være svært. Og, ja, du ved. Så jeg havde sådan et link, det der storvask. Det var en drøm, og så en lille kommentar måske til, at man skulle holde tingene lidt inden for jakken. Men det der med nyttede flytte til Bornholm fra Søborg. Søborg er også sådan bare et lille sted. Det har været helt usandsynligt skønt. Der har været sådan et sammenhold også, at når børnene så har jeg så været heldig at bo lige ud til vandet med klipperne og sådan noget, hvor mine københavnske venner var meget sådan, hvordan tør du lade mig at lege derude og sådan noget, ikke? Hvor jeg siger, jamen, de skal jo lære det, og selvfølgelig var der, holdt vi da øje med dem og sådan noget. Men ellers, hvis jeg ikke lige gjorde det, så kunne jeg spørge en anden, og de nu var ude, vil du? Ja. Der er sådan en fælles opdragelse på en eller anden måde, synes jeg. I hvert fald, da jeg boede i Svaneke, var det meget. Ikke så meget på landet, der er man jo mere isoleret, ikke? Så jeg vil sige, jo, på alle måder har jeg da været meget glad. Altså, men nu er dine børn så småt begyndt at flytte hjemmefra, så kan det godt være, at det måske begynder at få tanke om, skulle man vende tilbage til Frederiksberg Hospital eller omegn? Jo, jeg tror, det er et meget klassisk dilemma for de fleste, hvor børnene flytter over. Og, og så først var jeg også meget, nej, det vil jeg da nu, men jeg kan jo aldrig få det bedre, end jeg har det her. Jeg vil aldrig kunne få et bolig, som er tilsvarende lige så god i København. Det er også umuligt at få et sted at bo, medmindre man har mange penge. Og så nu begynder jeg sådan virkelig at se på fordelene ved Bornholm, i stedet for hele tiden at tænke, at jeg vil være i nærheden af mine børn. Ikke? Og de synes jo også sikkert, det er dejligt at kunne komme tilbage og være der, hvor de vokser op. Det ser vi jo, altså børnene kommer jo altid hjem og er enormt glade for også venner. At mødes med de der kammerater, de har. Ikke? Nemlig. Og når de tager over og skal studere, de bor altid sammen med en bornholmer, og de mødes på værtshusene og på caféerne osv., så der er et vældigt sammenhold. Det er også derfor, jeg tror, at der kommer til at ske en vandring fra by til land, det tror jeg på. Det tror jeg også. Jeg kan se det nu, når vi snakker om udgangspunkt i kunst, så er der jo i Nexø, som har været sådan en by med hvad kan man sige, nogle problemer i nogle år efter fiskeriet gik ned og så videre. Og mange tomme huse og sådan noget. Der kommer jo flere og flere unge, oplever jeg, og mange af dem har haft en tilknytning til glas- og keramikskolen, hvor de er gået og mødt hinanden og fået børn. Så der er, altså især med hensyn til keramikere, er der flere, der har åbnet små værksteder og flyttet simpelthen, som har boet i København, som flytter til Nexø. Og der er også forskellige firmaer, et urefirma og noget tøjfirma og så videre, som har base, og som via internet og så videre kan få det til. Altså, jeg tror, du har ret. Jeg fornemmer også en form for energi på den front, samtidig med, at man hele tiden hører, at øen er ved at blive fuldstændig ødelagt. Jo, men altså, jeg synes ikke, det er sådan, at vi går fra 50.000 til 40.000. Man har et fiskeri, som er hovederhverv, så hugger man det væk, og så kan man ikke forvente, at der ikke sker noget. Det er klart, og nu er man så ved at hugge turisterhvervet væk med det her færgeforlig. Altså, men selvfølgelig vil der komme flere folk, for jeg kan se priserne på huse i København og omegn, nu er de samme priser som før finanskrisen. Mm. Og der er sådan set ikke rigtig nogen almindelige mennesker, der har råd til at købe sig en lejlighed til 6-7 millioner. Det er der ikke. Så hvorfor ikke tage til Bornholm, få en billig bolig, få vidunderlig natur? Så jeg tror også på, at der vil ske noget. Det bliver vi også nødt til at tro på, ikke? Altså, det tror jeg også betyder meget, at man simpelthen tænker det. Ikke? Ja, selvfølgelig, ikke? Selvfølgelig. Og det er jo så dejligt, at vi har fået en ny chefredaktør på Bornholms Tidende, som hele tiden udtrykker det positive. Ja. Og i stedet for politikeren, der hele tiden taler ned og taler ned, så taler han op. Så jeg håber, at han kan få trukket de her politikere. Jamen, det kan jo blive sådan en kollektiv bevidsthed. Ja. Jo mere du hører det, så kan det faktisk gå hen og blive noget, der bliver realistisk. Og vi har jo en blogger i Nexø, der hedder Frøken Nexø, så vidt jeg har forstået. Ikke? Og hun gør det der positive med at sige, jamen, du kan sagtens købe smart tøj i Nexø. Prøv at se, hvad jeg har købt. Hun kalder det Nexø is the new black. Det synes jeg også er rigtig, rigtig, rigtig fint med hende. Altså, hun gør virkelig noget. Jamen, det har vi, og det er, det er jo den der positive ting, vi skal sætte i gang. Jeg har en erindring fra Politikken, da det gik nedad, så kom Herbert Pundik som ny chefredaktør. Ikke? Og han holdt sådan en pep-talk, hvor han sagde, nu skal vi lave det hele om, så flyttede han den her tegneserie, Radisserne, fra bagsiden op på kultursiden. Og det gjorde simpelthen alle medarbejdere, de blomstrede op, og der kom en energi, som forplantede sig til abonnenter og læsere og så videre. Og det er bare sådan, det er noget med, nu skal vi være lidt positive. Det nu skal er vi prøve synergi, på. Det der, ikke? Jo, så helt jeg tror, at Bornholm, det bliver et hit simpelthen. Så vi skal være glade for, at vi har købt et hus billigt i god tid, fordi nu bliver det dyrt snart. Nu bliver det rigtig dyrt og attraktivt, ikke? Og selvfølgelig, Jørgen, er der visse steder, der er mere attraktive end andre.
altså Svaneke, Gudhjem og så videre. Østkysten er jo eftertragtet, kan ja, man sige. Ikke? Og det er jo jeg oplevede i Svaneke, da jeg var nede i R2 galleriet, at altså, jeg simpelthen aldrig set så mange turister før. Som var en helt anden, et andet publikum, og folk begyndte at sige, at det er det nye Skagen her nede i Svaneke, og Hullehavn, og du ved, altså virkelig sådan folk, som kunne finde ud af at lægge en lille klat penge. Vi kan jo se på Sebastian Frost Café. Det ja, i, den blomstrede også stedet, helt vildt op. Det er super smart, ikke? Ja. Og der kom en eller anden chefkok fra Noma, som sagde, hold da op, denne her chokoladekage, du laver her, den er bare så god. Wow, ja, ja. Det er en lille ting. Og så har vi nede ved Hullehavn, hvad hedder det? Café? Øst for Paradis. Øst for Paradis, ja. Ikke? Som jo også pludselig er, når man kommer derned, så sidder der nogle andre mennesker. Helt. Egentlig var det gæstgiveren i Allinge, der startede det der med at få. Det var utrolig mange københavnere, ja, der kom over. Det var næsten lidt for meget på et tidspunkt. Der var ikke mange bornholmere, der havde lyst til at være der. Men det så ændrer sig nu. Og nu er der så mange deroppe af det klientel, unge, smarte, altså hvis man må sige sådan. Og der blev næsten for mange. Så mange af dem er simpelthen begyndt at søge ned mod Svaneke for at kunne være lidt der, og har opdaget det på den måde. Det er sådan talt med flere om, ikke? Det er gæstgiveren, de starter på. Ja, men det var jo... Og så kan man jo håbe, at det så rykker hele vejen rundt. At der kommer så mange, at de også vil tage til Arnager og... Men det er jo klart, altså når vi nu har folkemøde, hvor der kommer vælter folk til simpelthen. Det er rigtigt, det har også en stor betydning. De kigger jo også lidt på der, hvor de så måske bor, eller måske bliver det en dag ekstra og ser Rokkestenen eller noget andet god natur. Ikke? Og så kan man godt få udlængsler, hvis man bor inde på Stenbroen i en dårlig lejlighed i stuen, ikke? Hvor der kører 40.000 biler forbi i timen. Ja, så jeg tror også på det der, og det tror du også på. Så det kan være, at du overvejer måske at blive boende lidt endnu. Ja. Det gør jeg da. Det gør jeg da helt sikkert. Altså, så har du også mulighed for, når nu dine børn flytter hjemmefra for alvor, så kan du jo bruge dem mere kunst. Ja, og lave mere. Jamen, så kan du tage over og bo hos dem selvfølgelig. Ja. Så har du en lille bolig i København, hvis de ellers slår sig ned. Det gør de jo nok. Men det er du fuldstændig ret i, og det er da også min ambition nu at gøre rigtig meget ved det. Ja. Altså, først og fremmest at få det lavet. Ikke så meget med... Selvfølgelig er det vigtigt at udstille det, men jeg skal simpelthen i gang med at hvad er den proces, og rigtig gør mig umage nu, ikke? Ja. Uden afbrud, så er det skønt. Det er jo nemt det, men der er jo mange, man kan sige, der er mange steder at udstille her på Bornholm. Det er jo ikke sådan, at man... Det mangler ikke. Så udstillingssteder er nok, at der er også mange kunstnere. Altså, jeg tror, der bor 40.000 mennesker på Bornholm. Hvor mange tror du, der sidder derhjemme og laver lidt kunst? Altså, rigtig mange, altså. Er vi oppe i halvdelen, 50%, der... Tror du, sidder 20.000? Men 20.000, altså hvis jeg skal invitere en kunstner, her hver uge, og der er 20.000, så kan lave mange programmer. Så bliver jeg rigtig gammel, inden jeg bliver færdig. Der er i hvert fald mange, jeg tør ikke sætte tal på, man skal passe på med tal. Så, men det er rigtigt, og det tiltrækker rigtig mange mennesker. Men snakker man så, nu møder du nogle andre, der laver kunst, ikke? Snakker man så lidt om det der, man laver, eller er det bare noget, man gør, det er ikke noget, man ligesom... få op på bord og sige, hvad er du i gang med? Er du jo, det synes jeg, det... Altså, jeg synes godt, der kunne mangle lidt mere sådan, hvis man skal sige, samarbejde mellem kunstnerne, ikke? Altså, det har der jo været før i tiden. Men der har været ligesom sådan, i tidsånden har det jo været meget sådan, hvad skal man skal sige, narcissistisk på en eller anden måde. Hver mand skal dyrke sit eget og sådan noget. Og det har ligesom, synes jeg, har man godt kunne mærke, at det der sammenhold, kunstnergrupper og sådan noget, har heller ikke været moderne i mange år. Altså, ligesom Grønningen, der rykkede herover, ikke? Det har været sådan lidt ydt blandt de unge, men jeg synes, det begynder at virke, at det kommer til at virke omvendt, at man samarbejder i stedet for... Ja, kunsthåndværkerne, de har jo det her ACAP, og de har deres hjemmeside. Ja, glimrende til... Det kunne man jo også måske... Ja, det kunne man. Kickstarte her på Bornholm, altså ligesom når der jeg synes, det kunne være godt. Så sidder og laver kunst, ikke? Selvfølgelig er der ikke så mange, der er professionelle og lever af det, men alle dem, der nu sidder og laver kunst, det kunne man jo godt lave en eller anden lille... Helt sikkert. Lille ting der. Så det håber vi på, at du bliver herovre på Bornholm og starter lidt endnu, og sætter gang i det der. Du kender mange kunstnere over, og så må ikke du kunne være med til det. Jo, det bliver også super sjovt. Jeg vil sige tak, fordi du har taget hele den lange vej fra Nexø til Gudhjem, og nu skal du hele vejen hjem igen. Det skal jeg. Så tak til dig, Trine. Tak fordi jeg måtte komme. Ja, og tak til seerne, der har været med her. Og jeg inviterer en ny kunstner i næste uge, og så håber jeg, at I hænger på. Tak for i aften.